Sidder du lige og får lidt mad? Det er dejligt. Ja, låner I lidt af hinanden? Hvem har vi her? Hvad har vi her? Der har vi Nynne. Goddag, Nynne. Og Leo. Er I med alle sammen? Og heroppe har vi Kokos. Nej, hvem er det, der også er kommet ud? Det er jo Kaj. Og Yvonne. Jamen, I er her jo alle sammen. Hey, godmorgen.